I denne video skal du lære, hvordan du henter en slettet fil hjem igen, eller hvis du kommer til at, for eksempel i dit regneark, lave nogle fejl og kommer til at gemme filen og komme i tanke om det bagefter. Jeg har til lejligheden oprettet et lille privatbudget i mit regneark, sådan. Og jeg har skrevet nogle tal ind, og jeg kommer til at lave en fejl, uden jeg faktisk mærker det. Jeg gemmer filen sådan, og lukker mit regneark ned, sådan. Nu kan jeg faktisk ikke få mine ændringer tilbage igen. Det kan også være, at jeg ved en fejl for eksempel kommer til at slette et privatbudget her, sådan. Og lad os nu bare sige, at for ligesom at gøre det helt fantastisk, så tømmer jeg også min papir på. Så nu er mit privatbudget helt sikkert væk. Men det er ikke noget problem, fordi jeg gør det, at jeg går ned, højreklikker på mit live-vikor, går op på min webportal, går ind i min backup, på min computer, i mit dokumentbibliotek, og så kan vi se her, at her ligger den. Og som markeret til sletning, I kan se, der er sådan en papirkurv her. Jeg højreklikker eller klikker her, og siger open. Sådan. Nu kan jeg se her, jeg har 4 forskellige versioner. De er lavet i dag, den 17. maj, hvor jeg har lavet dem fra kl. 12.29 til 13.27. Så her har vi den seneste. Det var den, jeg havde været fejl i. Så den er jeg ikke interesseret i at få. Men den her, den er jeg interesseret i at få. Eller måske den her. Så jeg klikker her, siger download, og så får jeg en dialogboks. Filen, gem som. Og så kan jeg gemme den nede i min dokumentmap igen. Og sige sådan. Så nu har jeg reddet min fil hjem igen. Du skal vide, at alle filer, der ligger op på webserveren, som her, som er blevet sat til markering til sletning, de ligger der i 30 dage efter, at du faktisk fysisk har slettet filen på din computer. Så du har 30 dage til at gå op og hente filen ned igen, eller hente flere versioner af filen ned igen. Så du har en god sikkerhed.